fars lille grisebasse. Hvordan kan du tro, jeg kan gøre det? Klokke kommer ringende hen over diatrikerne. Vi flyver ud af himlen. Den danske børneteaterfestival er verdens største festival. Hvert år så rykker den fra by til by. I år besøger den Næstved. Børneteaterfestivalen er årets største begivenhed for dansk børneteater. Næstved Kommune blev invaderet en hel uge i perioden fra 6. til 13. april med 100 professionelle teatre, der præsenterede over 170 forestillinger i mere end 500 teateropførelser. På trods af, at det er verdens største festival, så er det forsvindende lidt opmærksomhed, festivalen har fået hos de store dagblade og hos de elektroniske medier. Det her er jo simpelthen verdens største teaterfestival for børne- og ungdomsteater. Og det er jo i virkeligheden også samtidig verdens bedst bevarede hemmelighed, kan man sige. For der er ikke ret mange, der ved det andet end folk, som er i miljøet. Volume! Of course! Men sandheden er jo i virkeligheden, at dansk børneteater er jo en fantastisk stor international succes. Rent faktisk er det sådan, at der hver eneste dag hele året rundt spiller en forestilling, dansk børneteaterforestilling, et eller andet sted i verden. Og det er altså overalt. Det kan være alt fra Nepal til USA, til Afrika, til Asien, Japan, Korea. Men alligevel er der ikke så mange, der nødvendigvis har fået øjnene for, at vi laver den her kæmpe store festival i Danmark. Og det er 38. gang, at vi laver den her festival. Den startede i Herning i 71. Der er 150 forskellige forestillinger at vælge imellem. En af dem, det er med teatergruppen Batida. De er her med deres helt nye forestilling, Fargo og Søn. Den er skrevet af Søren Ovesen, og den er instrueret af en af Danmarks bedste instruktører, Vibeke Vrede. Det skinner også igennem i forestillingen, som er en fortælling om en søster, der skal passe sin handicappede lillebror. Tiden har de skruet tilbage til den, man kender fra Oliver Twist, hvor landet er delt op i meget fattige folk og meget rige folk. Og så selvfølgelig også til en vinter, der ikke er set mage i mands minde. Jeg vil ikke på idiotanstalt. Idiotanstalt? Det skal du heller ikke. Det er altså der, man anbringer idioter. Ja, hvor skal de ellers være? Der var vist noget med en dusør. Ja, der var noget med en dusør. Ja, var der ikke noget med en dusør? Jo, ja. Jamen, hvordan kan der være tale om en dusør, når de nu slet ikke er blevet kidnappet? Vi trækker bare ud af vinduet. Ja, netop. Ja, vi stak af. Og nu vil KK Fargo gerne have jer to hjem igen. Og det vil han gerne give en masse penge for, har jeg hørt. Jeg har en idé. Jeg har en idé. Jeg har en idé. De kidnapper de to der. Så befrier jeg dem og får det. Hvad så med os, Jan? Hvad så med os, Jan? Som jeg selvfølgelig deler med jer, ikke? Det er mine venner. De tager idiot. Nej. Så må jeg blive. Martha! Martha!
Festivalen har 3 hovedformål. For det første, så skal den jo vise en masse god kvalitetsbørneteater for de borgere i den kommune, som man kommer til. Og det er jo hen ved 50.000 mennesker, vi får spillet for i løbet af den uge, vi er her. Det er et princip. Det andet princip er, at teaterne, alle de danske grupper, som kommer, omkring 100 grupper i alt, altså 100 teater i alt, som spiller hen ved 170 forskellige forestillinger 500 gange, de skal have mulighed for at vise deres forestillinger, så de kan sælge forestillinger til den efterfølgende sæson til at spille rundt omkring i hele landet i lukkede institutioner eller i skoler og institutioner rundt omkring. Det er det andet formål. Og det sidste formål er, at når man har sådan en festival som den her, så kan man lave et fantastisk netværk. Og det er jo et netværk, som gælder både de danske teater, som her benytter lejligheden til at tale sammen, arbejde sammen, have seminarer, udveksle idéer og inspirere hinanden, se hinandens forestillinger. Ej, der kommer 2 dejlige børn mere. Kom lige herned og sidde. Aldersgruppen spænder fra 1,5 år til 99. Her skal vi se en forestilling for de allermindste. Skuespilleren Line Svendsen giver de mindste deres første teateroplevelse. Med siger det lille lam, mor jeg fryser, jeg vil hjem. Med siger det store får, vent til aften klokken slår, så skal du nok komme hjem. Men, ja hej lille lam, men, hvor er du sød. Nå. Hvad kigger du efter? Nå, forårsblomsterne, nej, de er ikke kommet op endnu. Ja, så må vi vente. Ja. Hvor skal du nu hen? Nå, din mor? Nej, det ved jeg ikke, hvor hun er henne. Nå, den kan ikke finde sin mor. Nå, der var hun. Ja, det var godt. Hej. 2, 3. Hvor var det en dejlig tur. Corona La Balance har en forestilling med, som er for de større børn. Kongebu har et sprog, de unge kan forstå. Hvorfor slår du ikke hele familien ihjel, så du kan blive konge? Fars lille grisebasse. Hvordan kan du tro, jeg kan gøre det? Lad mig nu være i fred, min røv skal skide. Den røv burde sættes på en trone. Så kan du blive rig og spise lige så meget leverpølse du ville. Og du kan få råd til en masse medaljer. Og du kan få råd til at køre rundt i hestevogn. Hvorfor egentlig ikke? Det er en pislort til konge. Konge til pislort. Lad mig lige møde den pislort til konge i en mørk skov. Ja, ikke Holbæk Teater er her med deres forestilling Gidsel. Den er instrueret af en nordmand, der hedder Guldbrandsen, og den er skrevet af en dansker, Jesper B. Carlsen. Historien handler om kærlighed. Den handler om kærlighed mellem det, man kalder en dansker og en dansker af anden etnisk herkomst. De vil gerne giftes, men det er der flere om at bestemme. For at se forestillingen, må du stige på bussen. Godmorgen, mine damer og herrer, og velkommen ombord i denne vejbus 258 på vej til teaterforestillingen Gidsel. Det er mærkeligt, kender ikke, hvordan alting kan forandres på et kort øjeblik. På et sekund kan alting gå fra hvidt til sort. Forestillingen fik en Reumert for allerbedste børneteaterforestilling 2008. Men ingen i Danmark ved det. For DR2, der transmitterede Reumert-uddelingen fra Det Kongelige Teaters gamle scene, valgte at skære børneteaterprisen ud. Jeg spørger bare, er børneteater ikke fint nok? Læn jer tilbage og ned. Godt.
Bjarne kører lige ind til siden for at se, om det der byggeri skulle have noget med os at gøre. Jeg har åbenbart lidt fitring med diverse ting i dag. Dramatisk drama udspiller sig i øjeblikket et sted i Danmark. Man altid peger på, at det drejer sig om en konflikt i forbindelse med ægteskab. Vi har et publikumstal på mellem 1,5 og 1 million om året. Så i virkeligheden er det gør os faktisk til den allerstørste operatør på teatermarkedet i Danmark. Men det foregår jo i et lukket miljø, og der er ikke ret mange, der ser det. Og der er ikke ret mange, der hører om det. Og det smitter jo af. Det smitter jo utrolig meget af på bevillingerne i børneteateret. Hvis man ikke er synlig, så er det heller ikke sikkert, at man står forrest i køen, når der skal uddeles penge fra Kulturministeriet. Og det er jo en kendsgerning for teater i Danmark, at der er ikke noget teater, der kan eksistere uden økonomisk støtte fra det offentlige. Og det er der også noget af det, vi kan mærke i børneteateret, at man er meget trængt på økonomien. Fordi der ikke er ret mange penge til vores område. Man kan sige, at der er 25% af den danske befolkning, der er børn, så i princippet burde vi jo have 25% af de 1,2 milliarder, der uddeles til teater i Danmark, men det får vi på ingen måder. De fleste kender den gamle historie om Romeo og Julie, der handler om to stridende familier og om kærlighed. I dag er den historie måske mere aktuel end nogensinde. Det lille turnéteater formår at tryllebinde os med deres meget levende dukkeføring. En fornøjelse for øjet og for øret. Hvis ikke mine sanser bedrager mig, så er det Romeo Montague, der er kommet på besøg. Ja, fader, det er mig. At se dig her så tidligt, siger mig, at sygdom eller tungsind plager dig. Eller er det sådan fat, at Romeo slet ikke sov i nat? Ej, fader, søvn er ikke blevet meget til. Nej, du har grublet og fortvivlet, og nu kommer du til mig. Ja, fader, jeg er kommet for at bede om hjælp. Fortæl! Lad nu Lorenzo høre. Jeg er lutter ører. Fader Lorenzo ved godt, at min familie er i strid med kabaletterne, og i nat så blev jeg ramt så hårdt, at såret ej kan heles. Hvad? Jeg siger intet blod. Nej, for våbnet der ramte mig giver ikke noget blod. Romeo, fortæl nu, sådan så, at jeg kan forstå det. Jeg er blevet forelsket. Hvad? Hvem? I Julie Capulet. Hvad? Ja, hun er så sød og dejlig. Hun elsker mig, og jeg elsker hende. Du må gifte os. Hvad? Skulle jeg gifte en Montague med en Capulet? Aldrig. Det vil aldrig gå. Mediano Teatret er ikke